Mik. Jeg tror, hvis du nu starter med at skylle og hakke det selv, så den er klar til, når mælken kommer. Jeg har også et viskestik. Okay, så tager vi det. Det ligger jo også. Så skal du bare... Nice. Ja, nu skal vi have det her rødt op i. Jeg tror, det bliver rigtig flot. Med alle de forskellige grøntsager. Den er curry sauce. Curry sauce. Så det var hurtigt. Har I prøvet den? Har I smagt den? Ja. Okay, det var godt. Starte med, og så skal der en, der pisker her. Så laver du med. Nu skal I først lige have åbnet for siden for en gang og læse det op her, fordi det skal du have gjort klar først. Så kan du lige hjælpe her plukke af Helle. Ja, hvis I sætter på det samme her, og så skal du rundt lige om lidt, ikke? Ja, det er fint. Hvis du gør det, ja, så skal du bare rundt og op. Vi laver persillesauce. Okay. Det her skal også blive ordnet, og så skal vi også hakke det. Så det skal også findes væk. Hvad har du? Og vi skal hele tiden røre. Ja, det er rigtig vigtigt at røre, fordi ellers Ja, det bruger der på. Det er rigtig vigtigt. Nej, det er først senere, vi skal bruge det. Ja, der er kun op til 9. 9. Eller 10. 9. Prøv at se, hvad vi nu har gjort. nu kan du det skal lige få persille. Nej, jeg får det. Det står under. Den smager fint. Ja. Skal jeg bare vente? Ja, det er fint. Du er meget professionel. Den smager nok. Den kan lige Ja. det stod sidst derovre. Hvad skal du så gøre, Stian? Vi har bare nogle Er der nogen, der gider lave hummer? gerne vente dem en gang til. Drenge, I skal ikke lege med det der. Se, der fandt en pande her. Skal den her have lidt? Hvorfor er de blevet så gode? Fordi vi har blandet øl med smør. Det har du ikke. Har du ikke? Ja, det skal være sammen. Blande sammen. Og virkelig meget smør. Det for ham. Sovsklumper smør, og så lige lavet sådan. Han er sjov. Tyreolie. Og jeg har med, for at bære ham med det. Altså, vi er færdige.
Det må jeg godt gå ud. Må jeg godt gå ud til mine med. En fællesbillede mangler jeg, men det er okay. Hej. Hej. Ja, det er fint. Tak. Noget med pasta. Er noget med kød? Er du okay? Er noget med pasta? Er noget med kød? Du synes faktisk, den smager godt. Ej, smag lige på den. Men det er okay. Prøv at se her. Jeg skal på badeskole. Jeg skal helst ikke filme for mig. Hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, så hun har ønsket sig jo. Med dejlig chokolade og kager til. Smiler hun, hvor er hun glad. Hurra, hurra, hurra. Denne dag er også rar. For hjemme venter mor og far. Med dejlig chokolade og kager til. Dengang jeg meldte mig til, det var et stykke tid siden, og efterfølgende har jeg fundet ud af, at det nok er sådan lidt. Hvad er det til? Hvad er det? Det er Skype-film. Ja, det er bare en Det er bare Skype-film. Og jeg spiller også Mario. Men Skype er så roligt stille. Og så får jeg lidt. Ja. Nej, fordi de ikke den stærkere, når de indbygget med.